kommer alle sammen ud for interview, der går i vasken, som ikke lykkes. Og så er det bedste, det er også at skrotte det. Når jeg mener, at det bliver et karaktermord på en sagesløs, så er det fordi, man udsender det her imod Gita Nørbys ønske. De klikker jo decideret ikke sammen. Det bryder sammen interviewet flere gange. Det er ikke en samtale. Og når jeg så siger, at hun er sagesløs, så er det jo fordi 24-7 er de professionelle i den her sammenhæng. Det er jer, der har bukserne på. Det er jer, der har ansvaret for situationen. Og når I kan se, at det her ikke bare går ud af kontrol, men også bryder sammen igen og igen, så mener jeg, at det mest anstændige ville have været bare skrotbåndet. Når det nu går galt, som Niels Frid siger, så må man forstå, at I laver et karaktermord på Gita, som er sagesløs. Hvad siger du til den kritik? Jeg ved knap nok, hvor jeg skal starte, hvor jeg skal slutte. Jamen, altså, for at begynde, så forstår jeg ikke rigtigt, at Niels Frid Nielsen siger, at vi begår et karaktermord på Gita Nørby. Man kan allerhøjst sige, at Gita Nørby begår et karakter selvmord. Noget andet er, at der jo også er lyttere, der konstaterer, at Gita Nørby er den stærke i mødet med I Maria Søjden, og det er Gita Nørby, der går ud af det. Som en vinder, det afhænger jo af ørerne, der lytter. Jeg forstår heller ikke, at du har reduceret Gita Nørby. Jeg forstår heller ikke, at du har reduceret Gita Nørby til et offer. Hun er nok den mest, altså, gennemintervjuet kulturpersonlighed i Danmark. Hun har altså i den grad tjent sine spore som interviewoffer. Hun kender udmærket til genren, det at blive interviewet osv., og her viser hun så nogle facetter af sig selv, som man ikke har hørt før. Jeg kan godt undre mig over, hvorfor kulturjournalister, som blandt andet Niels Frid, i overvis har vidst, at man kan slå sig på Gita, men ikke har valgt at dokumentere det. Det synes jeg er meget mere interessant. Hvorfor skrottede de den ikke? Jamen, det er et fremragende og fuldkommen unikt interview, et unikt møde mellem en yngre kvindelig journalist, en aldrende diva. Det er også, jeg er nødt til at minde om genren, det er en dokumentar. Den skal have flere lag, flere facetter end en generisk portrætsamtale. Og vi er ovenud tilfredse med programmet og stolte af det.